da jeg var sammen med de andre drenge, da jeg var dreng, så tegnede vi noget, som man ikke rigtig kunne se, hvad forestillede. Så prøvede man på at få det til at forestille noget. Men det har du vel også leget, den modelleg. Jeg kunne se, at det var farvet på den side, der det var imens. Ja, det her du har. Ja. 6 billeder i sekundet, ikke? Ja. Jeg kan synes, at fjernsyn for eksempel, eller film, der ser man jo et levende billede. Og hvis man kan få en tegning til at være levende på den måde, først ikke at være der, og så langsomt komme der, så har man gjort det rigtigt, synes jeg. Jeg står og laver en tegnefilm, som man kan lave med hånden, uden at man skal lave 24 billeder ad gangen. Jeg tegner en tegning, og den ser man blive til. Man kan ikke se min hånd, der tegner, man kan ikke se min blyant. Man kan kun se stregen, der løber og laver sig selv til en tegning. På den måde bevæger det sig en slags tegnefilm. Jeg har lavet et bord, som er et slags tegnebord, men til forskel fra andre tegnebord, så er der hul i det. Og i det hul har jeg anbragt et stykke papir, der er gennemsigtigt. Når jeg så tegner, kommer den streg ud på den anden side af det gennemsigtige papir. Så man kan ikke se min hånd. Men der er lys på, for man skal være sikker på, at man kan se det. Og derfor bliver jeg nødt til at have sorte handsker på, for ellers vil man kunne se mine fingre. Fidusen er, at man kan ikke se, hvordan tegningen bliver lavet. Den tegning, jeg laver, bliver set af et spejl nedenunder, og så er der et spejl ved siden af. På den anden side, der ser det og tager det ind, og så er der et tredje spejl, som billedet kommer ind i. Og det er det sidste spejl, og det spejl siger du på, eller kameraet, og så kan man se tegningen bevæge sig. Og jeg har selv bygget bordet på den her måde. Det er meget hjemmelavet. Dengang jeg lavede det, så var tegnefilmene ikke så dygtige, som de er nu. Der var ikke sige, at det var lige så godt som en tegnefilm. Men det er jo godt på den måde, at jeg kan lave en tegning, der bevæger sig, og så alligevel kan lave den inden for en times tid, hvor en tegnefilm tager en måned eller flere, eller lang tid. Det vil jeg den her på. Så kunne du ellers se nedefra. Samtidig er historien den, at man ikke rigtig kan finde ud af, hvad det er. At man tegner et øje, og så er det ikke et øje alligevel, så er det måske... her var det jo altså et hjul. Det kan være så mange forskellige ting. Tegningen, tror man det der bliver lagt til et kamel. Nå nej, det blev det ikke til. Det blev til et bjerg. Nå nej, det blev til et isbjerg, og så videre, og så videre. Det kan være meget sjovt. Hvis man ikke skal rette for meget på den, så er det klogt at tænke på den i forvejen. Så nogenlunde vide, hvad man vil lave. Sådan så man ved, at det ikke fylder mere end det skal, og at stregen ikke fortryder så meget, men den løber rundt, og så skal den ikke løbe hjem igen eller sådan. Det skal lave tegningen færdig. Og derfor bliver man nødt til at tænke lidt over i forvejen, når man vil tegne. Men så er det altid, når man laver tegninger, synes jeg, som folk skal se, så må man tænke over dem i forvejen. Samtidig, når man så tegner, tænker man, så kan man gøre sådan, og så finder jeg på det, mens jeg tegner. På den måde kan man sige, at jeg har tænkt over det i forvejen, men samtidig er ligesom tegningen alligevel tegner sig selv. Og jeg har gjort det meget, jeg har lavet mange af dem, men det var det mange år siden, fordi man er blevet så dygtig til at lave tegnefilm, og så er der kommet computer, så det her virker gammeldags. Og når jeg laver det nu på den her måde, så er det for at vise, hvordan jeg gjorde dengang for 30 år siden.